Velkommen til en Timmermand produktvideo, hvor vi i dag skal kigge på pleje af dit vinylgulv. Mange spørger sig selv, om det virkelig kan betale sig at pleje ens vinylgulv. Og ja, det kan det helt klart godt. Det koster under en krone per kvadratmeter om året at give dit gulv den mest optimale pleje. Timmermands produktplejeserie består af tre produkter, du skal bruge til pleje af dit vinylgulv. Det er en gulvsæbe, så er der en gulvrens, og afslutningsvis så er der en gulvpleje. Alle tre produkter er helt uden sundhedsskadelige kemikalier. Så er vi klar til at vaske gulvet med Timmermans gulvsæbe, vi har her. Der går 125 ml sæbe til 5 liter varmt vand. Men til den her demonstration, der laver vi bare lige en lille blanding. Ved gulvvask, der anbefales det at arbejde med to spande, så vi har sæbeblandingen i den ene, og vi har rent varmt vand i den anden. Det rene vand, det bruges mellem opvridningerne, lige at skylle kluden, så den bliver nogenlunde ren igen, inden man fortsætter med sæbeblandingen. Så er vi ved at være klar igen. Når du vasker dit gulv, er det vigtigt, at du gør det i gulvets længderetning og langs årene, og så er det vigtigt, at du sørger for, at der ikke ligger blank vand, når du er færdig. Timmermand anbefaler, at du plejer dit vinylgulv cirka 2 gange om året med gulvrens og gulvpleje. Selve gulvrensen, den skal du blande med 125 ml gulvrens til 5 liter varmt vand, hvorimod selve gulvplejen, den bruger du direkte fra flasken. Når du har renset dit gulv med Timmermans gulvrens, så er det rigtig vigtigt, at det lige får lov at tørre helt op, inden du giver det gulvpleje. Inden du påfører din gulvpleje, så er det rigtig vigtigt, at du lige omryster flasken rigtig godt, og så påføres det gulvet enten med en bomuldsklud eller med din moppe. Det samme gør sig gældende her ved gulvpleje, det er, at du plejer gulvet i gulvets længderetning og langs årene. Når dit gulv det er færdigplejet, så skal det lige tørre i 60 minutters tid, og så er det klar til at tage i brug igen. Nu er du klædt på til at passe og pleje dit vinylgulv, men skulle der nu alligevel opstå nogle spørgsmål omkring det her, så er du velkommen til at kontakte os på timmermand@timmermand.dk, og så vil vi være behjælpelige med at svare på dine spørgsmål. Tak for denne gang. Vi ses.